Goddag alle sammen. I dag er det den 3. december 2014 kl. 10:41. Jeg er ikke sikker på, om jeg lægger den her video ud, eller om det er bare en, jeg laver for mig selv, eller hvad. Men fordi jeg stadig render rundt og har sådan forskellige overvejelser. Men lige nu tænker jeg, at jeg ikke vil udgive Amnesia Sweden. Og det er sådan noget, jeg render rundt og overvejer. Men det er ikke så, hvad hedder nu, så alvorligt som sådan. Fordi at det egentlig er der bare at tale om, den skifter titel. Altså, jeg sad her den anden dag, og havde siddet i 2-3 timer og rettet digte og sat dem sammen i suiter og det ene og det andet, og tænkte, hold kæft, det er ved at være færdigt det her, det ser virkelig cool ud. Og så lagde jeg mig over i sengen, og så tænkte jeg, Amnesia Sweden udgiver den her i december, og det bliver sådan og sådan. Og så tænkte jeg, hvorfor hedder den egentlig Amnesia Sweden? Og så tænkte jeg over de forskellige suiter og prøvede ligesom at redegøre for, Hvis der var bare en eller anden dude derude, der læste digtsamlingen, hvorfor ville den så hedde Amnesia Sweden? Og så var jeg sådan lidt, det ved jeg sgu ikke. Det giver ikke nogen som helst form for mening. Og jeg ville måske gerne have, at Amnesia Sweden skulle have en eller anden form for sammenhæng med digtsamlingen Insomnia Sweden. Så det er ligesom om de to skulle ligesom hænge sammen, og det synes jeg ikke rigtigt det her gør. Jeg synes, det er sådan noget helt andet, mere sådan selvstændig samling, altså uden for det. Og så går jeg rundt og overvejer den og kalder den for, hvordan det føles at være et spøgelse. Og det, altså da jeg fik ideen, så, altså jeg har skrevet det ned for et par måneder siden, så skrev jeg det ned, og så tænkte jeg, det kunne da være sjovt, ikke? Og så tænkte jeg, hold kæft, en åndssvag titel, altså. Det er godt nok åndssvag, så grinede altså, det kunne jeg måske kalde den, ikke? Så overvejede, hvad handler digtene om, ikke? Og så var jeg sådan, det giver mening det her, ikke? Fordi fra start til slut, i samlingen handler det om om nogle mennesker, der ligesom er udenfor, eller føler sig gennemsigtige, eller som ligesom ikke rigtig er der. Altså, det er ikke konkret spøgelser, altså, det den handler om, men det handler ligesom om sådan en følelse af gennemsigtighed, eller at være til overs, eller at være udenfor, eller et eller andet, ikke? Og så tænker jeg, okay, hvordan det føles at være et spøgelse, så tænker jeg, men det er jo det, den handler om. Det er jo det, det er den titel, samlingen bør have. Så det overvejer jeg lidt, men jeg er stadig lidt i tvivl, ikke? Og sådan andet, jeg kom til at tænke på, det er, at jeg har det meget med mine titler. Altså, det skal helst være noget kort, og det skal helst være noget med at sætte to ord sammen. Måske minder drukne lektioner, Insomnia Sweden, Amnesia Sweden. Og der er det sådan lidt, ej, jeg har bare gjort det her før. Jeg har skrevet det før. Det er det samme, jeg sidder og gensager mig selv nu, ikke? Hvorfor kan jeg ikke lave et eller andet helt nyt? Prøv at lave en hel sætning. En hel sætning som titel, det tænker jeg, det kunne være sjovt, ikke? Og det er endda et spørgsmål, ikke? Det står ikke, altså, der står ikke, hvordan føles det at være spøgelse? Det står, hvordan det føles, som om man bliver spurgt, ikke? Som om der er nogen, der kommer hen til mig. Christian, hvordan føles det egentlig at være spøgelse? Og jeg står, hvordan det føles at være spøgelse? Nu skal du høre, ikke? Altså, så det er en overvejelse, prøve at gøre noget nyt, prøve at overraske lidt. Og desuden er det en titel, der er meget sådan lige frem på en eller anden måde. Imens druknelektionen, der er en, der spurgte mig, hvorfor du kalder digtsamlingen for druknelektioner? Og så var jeg sådan, jamen det skal jo læses som forskellige digte, hvor det er, det kommer til udtryk, det ene og det andet, ikke? Men jeg har det meget med, titlerne bliver sådan, nu gemmer jeg det lidt væk, ikke? Så tænkte jeg, det kunne være sjovt bare at lave en eller anden, der er meget lang, og så bare, sådan er det. så det overvejer jeg. Men tror jeg også noget af det, det er sådan, altså rent personligt, så synes jeg også, jeg har sådan haft nogle oplevelser af at ligesom blive overset eller være gennemsigtig, eller ligesom om, at det jeg laver bare ikke rigtig bliver lagt mærke til. Ligesom det er annonceret, nu laver jeg Amnesia Sweden, så lavede jeg den der video, så linkede jeg den ind på Facebook, og så var der ikke rigtig nogen, der så den. Og så senere, så skrev jeg sådan, om vi laver den her Amnesia Sweden her i december, ikke? Og nu kommer det, og jeg glæder mig, det bliver vildt og sådan noget. Og så er det ligesom om, man står og taler i et tomt rum, ikke? Man står og siger, yes, nu sker der det ene og det andet, og så er der bare, altså, man hører bare, jeg kan bare høre mit eget ekko, fordi der er ikke nogen, altså, der er ikke nogen, altså, selvfølgelig, der er nogen, der hører det, der er nogen, der er meget få, ikke, altså, jer, der ligesom følger med det ene og det andet, ikke, men i det store hele, så har jeg sådan en tom fornemmelse, ikke, og står her, okay, nu laver jeg den her digtsamling, og der er bare ikke rigtig nogen, der går op i det, altså, og jeg går rundt og ligesom, og tænker, nu laver jeg Amnesia Sweden, det er ligesom fortsat Insomnia Sweden, ikke? Og tænker, hvor mange har egentlig læst det, ikke? Insomnia Sweden, jeg er sgu da en af de få, altså, der går op i det. Og så får jeg bare sådan en, altså, tavs fornemmelse af, jeg sidder og laver noget, og så der egentlig ikke rigtig er så meget, altså, mange, der går op i det. Og så er det som om, at det,
altså gik bare lidt op for mig på en eller anden måde. Jeg står og går op i noget, ikke? Og der, altså, det føles bare så tomt, ikke? Også i alle mulige andre sammenhæng med at få digte med i tidsskrifter og sådan noget, ikke? Altså, man kan jo ligesom godt rende rundt og ligesom tænke, hold kæft, jeg ønsker at være med i tidsskrift i det ene eller andet, ikke? Men når man så er kommet med, så står man bare med sådan, altså, har jeg været så oplevet det, ikke? At så har jeg haft digte med slagtryk. Og så er det som om, der ikke er nogen, der har lagt mærke til det. Som om jeg lige så bare ikke kunne have haft digte med slagtryk. Det er faktisk lidt ligegyldigt, at de var med, ikke? Altså, så man bliver bare overset. Nu har jeg lige haft digte med hvedekorn, ikke? 4 digte. Men det bliver også sådan lidt, nå. Ikke? Der var en, der bemærkede det, der skrev til mig, det er en god digte, du har med i dag. Eller, altså, det var det, ikke? Sådan en privat bemærkning inde på Facebook, ikke? Men ellers var det sådan lidt ligegyldigt, ikke? Sådan lidt. Jeg kunne lige så godt ikke have haft de der digte med. Altså sådan en følelse af at være gennemsigtig, usynlig, at blive overset, og så ligesom bare rende rundt i sin egen verden, men man er ikke rigtig en del af den verden, der er der. Og så også siden den der samtale på forfatterskolen, så har det jo også ligesom været, at man ligesom er blevet ligesom efterladt på en eller anden måde, ikke? Men nu var jeg så tæt på at komme ind, og så står jeg så bagefter, ikke? Hvad gør jeg så bagefter? Og så føler jeg mig bare sådan lidt til overs, ikke? Så det er også sådan en personlig følelse af, ligesom i forhold til det at skrive og udgive og det ene og det andet, ikke? At blive totalt overset og ikke eksistere. Altså, sådan har jeg det virkelig. Jeg har det, som om jeg ikke eksisterer. Og det er sgu ikke særlig rart at have sådan en følelse. Der er alle mulige andre det ene og det andet. Også inde på Hvedekorns hjemmeside. Hvem bliver citeret, ikke? Det nye nummer af Hvedekorn. Og så er der folk, der bliver citeret, deres digte kommer med en statusopdatering derinde, ikke? Og hvor jeg bare tænker, hvorfor bliver mine ikke citeret? Hvorfor ikke et af mine, ikke? Og det er som om, igen den der, ikke? Man bliver overset. Det er ligegyldigt, Christian. Christian, du er ligegyldig, ikke? Du eksisterer, ikke? Vi er ligeglade med dig. Altså sådan en følelse sidder jeg bare med, ikke? Og så føler jeg mig bare fuldstændig som en spøgelse, ikke? Og det er derfor, jeg ligesom... Ja. Ah, jeg skal lige få fatningen her. Men ja, det er pænt nederen, ikke? Og så står jeg der og annoncerer den der samling der, ikke? Og så er det bare... Så tomt, ikke? Og så står man der ligesom virkelig glad og går op i noget, ikke? Og så... Jeg skal lige vende tilbage her. Det er sådan lidt svært at tale om. Men og så tænker jeg også bare, det er jo en latterlig titel, ikke? Hvordan det føles at være spøgelse, ikke? Det rimer også lidt, hvordan det føles at være spøgelse, ikke? Det er bare sådan, hold kæft, hvor det åndssvagt, ikke? Hvor det åndssvagt. Men så har jeg det bare sådan, jeg har fået det på hjernen, ikke? Så står jeg så. Det er jo sådan, det er det, digtene handler om. Og det er sådan, jeg har det. Spørgsmålet er så, og det er også en lidt sentimental titel, ikke? Altså føles som et spøgelse. At så står jeg også og overvejer, jamen så kræver det nærmest, tør jeg det her, ikke? Fordi der er jo nok nogen derude, hvis der endelig er nogen, der lægger mærke til det, vil tænke, det er da godt nok en åndssvag titel, ikke? Hvordan det føles at være spøgelse, ikke? Hvad fanden foregår det? Hvad har han gang i, ikke? Så står jeg så og tænker på, tør jeg det? Tør jeg kalde digtsamlingen for det, ikke? Og så tænker jeg, ja, det gør jeg det. Altså, hvis det står at spørgsmålet om mod lige pludselig, jamen så er det jo netop en grund til at gøre det, ikke? Ligesom tør jeg. Det er sådan som, at jeg får en udfordring af mig selv. Tør jeg kalde digtsamlingen for det? Og så tænker jeg, at det må jeg så hellere gøre, ikke? Fordi så er det, altså, jeg kan altid lave flere digtsamlinger bagefter, der hedder noget andet. Jeg kan også skrive Amnesia Sweden, som jeg gerne vil have, at den skal stå, og jeg kan fordybe mig i det, ligesom, ikke? Efterfølgende, så det måske, altså, at best case scenario, så er der måske 20 mennesker, der kommer til at læse den alligevel, ikke? Så det er måske lidt ligegyldigt, hvad jeg kalder dem, ikke? Jeg kunne også bare kalde den for... et eller andet fuldstændig åndssvagt, ikke? Og det vil også være ligegyldigt på et eller andet plan, ikke? Altså sådan føles det i hvert fald. Så det er jo også ligesom at finde en eller anden form for fatning, der gør, at det ligesom går op i det. På trods af, at det ligesom om, at okay, jeg skriver ikke den her digtsamling for andres skyld. Jeg gør det heller ikke, fordi at der er nogen, der kommer til
altså at der er særlig mange, der kommer til at beskæftige sig med den her digt, som jeg gør det for min egen skyld, jeg gør det, fordi jeg har brug for at udtrykke noget, og så ved jeg også, at der er jo også nogle mennesker, der ligesom følger med i, hvad jeg foretager mig. Jeg fik også en, jeg ved ikke, om I kan se det, over på min lampe. Prøv at se. Ej, jeg tror ikke rigtig, I kan se det. Der er sådan den her, jeg ved ikke, om I kan se det. Okay, fuck lyset. Det skal jeg ikke citere mig for. Den her, det er en mørkefanger. Jeg ved ikke, om I kan se, men det er sådan en, ligesom der er en, en mareridtfanger. Når man har drømmer, og man har mange mareridt, så kan man få sådan en ting, der fanger de der mareridt og dårlige drømme og sådan noget, ikke? Så min veninde Lin har så sendt i et brev sådan en, et mørkefanger, fordi den ligesom skal suge altså mit mørke. Det er sådan, jeg tolkede det, ikke? At mit humør og dårlige tanker, det ene eller andet, sådan der, jeg skulle ligesom suge det. Og jeg havde det som om, da jeg pakkede den ud og så det og hang den op, så havde det virkelig også som om, at altså noget af det der negativitet ligesom blev suget over i den, ikke? Og det er måske bare sådan en mental ting, at man får, jeg forestiller mig, at det ligesom bliver suget over i den, men det virker, altså på et eller andet plan, ikke? Så der er også folk, der ligesom går op i det, ikke? Og hvad jeg foretager mig, og ligesom kærer sig om, hvorvidt, altså, hvordan jeg har det. Så det er ikke, fordi jeg sidder og nødvendigvis bare piver og siger, at alle er ligeglade med mig, det ene og det andet, ikke? Fordi det er jo ikke sandheden. Der er masser af mennesker, der ligesom støtter op om mig, ikke? Også en af mine venner, Mads Gram, som jeg mødtes med her søndags, ikke? Fordi jeg også har sagt, at jeg var sådan lidt, altså jeg kunne bare ikke overskue noget, ikke? Jeg har bare været nede i den sidste måneds tid, ikke? Det var også en kollaps. Så mødtes vi så og gik en tur og talte om nogle forskellige ting og sådan noget. Så det var også ligesom rart at have nogen at tale med, som ligesom kan blive hævet lidt op igen, ikke? Jamen det har virkelig ikke været særlig sjovt på det sidste, altså. Det har det ikke. Og derfor tror jeg virkelig nødvendigt ligesom at kalde digtsamlingen for, hvordan det egentlig er. At sige tingene, som det er, i stedet for ligesom at smøre det ind og give det en eller anden fin titel, ikke? Amnesia Sweden, ikke? Uha. Og så folk aner jo ikke engang, hvad det går ud på, ikke? Så det måske være bedre at have en titel, der bare mere lige frem og sige, det er sådan her, jeg har det lige nu. Og det gode ved netop at sige, det er sådan, jeg har det nu, det er, at jeg så også bagefter kan lave en ny digtsamling, der hedder sådan et eller andet glade digt eller sådan noget, ikke? Altså, jeg føler mig som en gud, eller jeg føler mig glad, eller jeg vil også have en titler på digtsamlinger, ikke? Men altså, så tænker jeg bare, at så kunne det ligesom, at der kan komme noget nyt, ikke? Så det er bare en tilstand. Så hvis jeg kan få lukket den tilstand, så vil jeg også kunne komme videre. Så det kan være, at jeg er nødt til at kalde tingene for, hvad de egentlig er, og så vil jeg kunne komme videre. Ja. Så det tror jeg, at det, jeg gør. Ja. Så hvis jeg udgiver digtsamlingen, så bliver det nok udgivet under titlen, hvordan det føles at være i spøgelse. Jeg overvejer også at lave t-shirts. Bare t-shirts uden forklaring. Hvor jeg kunne gå rundt med en t-shirt, hvordan det føles at være i spøgelse. Ikke? Og så hvor folk de bare ikke aner, hvad fanden er, hvad er hensynning, hvad mener jeg ikke? Altså, jeg kan bare gå rundt med sådan en. Altså, og så bare gå rundt med et lag, ikke? Altså. Jeg ringede til min psykolog den anden dag og sagde til ham, ved du, jeg overvejer at skrive den her digtsamling, jeg spurgte han. Christian, jeg troede, du var død, ikke? Altså, okay. Altså, overvejer også, man kan også, vi er jo alle sammen spøgelser af fortiden, ikke? Altså, vi lever nu, men vi er alle sammen bare, altså, resultatet af, at vi har levet, vi har en fortid, og nu render vi rundt og ligesom er efterladenskaber i forhold til det, der har været på en eller anden måde, ikke? Jeg er jo ikke mig selv længere, altså jeg har ændret mig i forhold til, hvem jeg var for 10 år siden. Men den del af mig, som eksisterede for 10 år siden, findes jo stadigvæk. Altså stadigvæk ikke, det lyder helt forkert, stadigvæk på en eller anden måde, i takt med, at jeg er. Ja. Nå. Jeg vil ikke lave det her for langt, jeg ved heller ikke, om jeg vil lægge det ud, det er sådan lidt. Men på den anden side er jeg også nødt til at forklare, hvorfor jeg har skiftet titel. Og det kan også ske, at jeg udgiver Amnesia Sweden. Jeg skriver den, og så laver den til marts eller på et eller andet, som jeg ved det ikke, men for mig har det været meget nærliggende at kalde den her for, hvordan det føles at være et spøgelse. Så det vil jeg bare sige. Hej.